Godmorgen. God lørdag. Så jeg er på vej op igen her. Så jeg har ikke været på druk i København. Jeg har stadigvæk min miniopsparing. Har stadigvæk penge til regninger på onsdag. Så lad os fortsætte med at være det. Jeg fik kørt en masse timer Euro Truck Simulator i går. Det er jo ikke Euro Truck Simulator at køre. Jeg kører jo det der Promods, det er et kæmpe projekt. En mod map, en modificeret map med Promods over hele Europa og Mellemøsten, som kører på Euro Truck Simulator 2 platform. Så har jeg alle mulige forskellige traffic packs, alle mulige trafikpakker, lastbiler, busser, motorcykler og alt muligt. Jeg har noget helt andet trafik på vejene, så det er sådan helt bilspotting. 100-500 forskellige bilmodeller, lastbiler, også klassiske biler, sportsbiler og alt muligt. Så jeg siger bare Euro Truck Simulator, som jeg fik kørt en masse timer i går. Også uploadet 15 videoer i nat, så jeg skal starte sådan rimelig tidligt, hvis jeg både skal nå at køre 3, 4, 5 timer, og så har jeg en masse video bagefter, skal nå op og uploade. Og sætte Star Trek, lad os lige tage en snak hurtigt, fordi det vinter og jeg er koldt. Så. Men jeg har så taget 2 kilo på, men jeg har så spist 5 kilo slik og chips, så det er altså ikke så mærkeligt. Så jeg må stoppe med det. Jeg må stoppe med at spise slik og chips nogle år. Man kan selvfølgelig godt spise slik og chips, meget små mængder og samtidig tabe, men man kan også bare lade være med at gøre det, så. Ligesom, man kan også godt drikke en øl en gang imellem. Man kan også drikke en øl og vin en gang imellem. Man kan også bare vælge sådan, nej, ved du hvad, det er nok bedre, eller hvad man gør det. Man kan også ryge en cigar en gang imellem med en pip. Man kan også sige, nej, ved du hvad, nu stopper man ryger jeg ikke mere. Så der er heller ikke så mange voksne mænd, der går og spiser kæmpe poser med slik og sådan noget. Det er mere unge, der gør det. Teenager, børn og teenager og unge, der gør sådan noget. Så de kan også bedre op tåle det. Tåle det sådan rent vægtmæssigt. Jeg kan sagtens spise en æske yoghurt en gang imellem på 23 gram. Jeg kan også bare lade være. Jeg må lige tage en pause lang tid. For eksempel resten af året her, næste år eller sådan noget. Indtil mit liv ændrer sig på en eller anden måde, mit vægt. Nej, jeg kan spise en æske yoghurt, når jeg kommer ned under 90 kilo. Jeg kan spise en æske yoghurt en gang om ugen. Så men det har jeg at prøve, fordi så køber jeg nogle æsker kajoler og siger, nå, om jeg skulle kun have en æsker kajol en gang om ugen eller to, jamen så køber jeg 20 æsker, og så spiser jeg alle 20 æsker på en uge, så det kan lige godt blive værd med at købe det. Lad os få varme med her. Så jeg har stadig de der få 1000 kroner, og min elregning faldt fra 2300 til lidt under 600. Det er nok fordi den har været alt for høj, min kontoregning. Der er også læst på Danmarks Radio, der er masser, der får penge, dem der har gasfyret, får kæmpe beløb tilbage. Fordi de der energiselskaber og gasselskaber, de har opkrævet alt for store kontoregninger. Det er så nok det, der er sket med mig. Men jeg vil så stadigvæk regne med næste til maj her. Jeg vil stadig regne med 2300 kroner.
jeg begynder ikke at sætte min elregning til 1000 kroner eller så. Jeg vil gå ud fra, at min elregning kan være omkring 2000. Jeg skal også have kigget på min mobil, for den nye mobil her. Min Sony Xperia nummer 5, jeg har købt. Det er ikke en, jeg skal bruge. Det er en ekstra mobil. Jeg har et ekstra mobilabonnement. Lad os få noget at drikke med det samme. Jeg kan se, da jeg brugte min sidste liter cola i går. Det er min hovedpude op her. Men altså, det er jo så kun lørdag i dag. Det er altså kun lørdag, det er slutningen på måneden. Altså, min førtidspension kommer først tirsdag morgen og meget lang tid. Først på onsdag. Det er min regning, der er så lang tid til hele tiden, jo. Så det er derfor, der ikke rigtig sker noget, fordi der hele tiden er så lang tid til der er andet, der sker. Så jeg kunne så selv godt købe en ny computer. Til 5-6.000 kroner, det får mig bare ikke så meget. Jeg kan godt købe en ny computer til 6.000, men så er altså, ja, så er altså 1.000 kroner tilbage. Så det gør jeg altså ikke nu. Jeg vil ikke stå med svælder af de penge nu. Så skal jeg hellere gøre det, når jeg havde, hvis jeg havde 16.000, så jeg havde 10.000 tilbage eller sådan. Må lige komme igennem den her vinter frem til foråret og for 1. maj, og så lige se, hvad der sker. Også med den krig i Ukraine og sådan. Det kan være, at der kommer rigtig krig, hvis du så skal jeg jo flygte. Skal flytte med til Østrig eller Schweiz, de er ikke med i NATO. Jeg ved ikke lige, hvis den bryder krig ude i Europa, der er lige sådan skal. God idé, det vil være at smutte ud til Lufthavn Kastrup og flyve til Sydamerika eller sådan. Jeg har jo ikke penge, jeg kan klare mig der så. Hvor lige man skulle tage hen der hos Grønland og Færøerne. Så du tager til Færøerne, Torshavn. Bo i et telt der, det er jo del af Danmark. Det er nok lidt koldt at bo i et telt op på Grønland. Og i hvert fald om vinteren. Der er der nu nok også i, på Færøerne, der er så sne og frost og is der. Så jeg kan ikke gøre så meget lige nu. Jeg har de der få tusind kroner gemt, og det skulle jeg sådan set også gerne have på onsdag. Onsdag, når jeg så taget 2 kilo på, og så må jeg droppe det der slik og sådan noget. Så må jeg se, om jeg kan tabe mig igen herfra og fremad. Skal igennem weekenden. Tirsdag kommer min førtidspension. Men det er så har jeg så ikke overskud cirka 1500. Jeg tror faktisk, at jeg skal prøve at gemme 1000 kroner til. Hvis der er 1500 og et eller andet penge tilbage, så vil jeg gemme 1000 kroner i min opsparing. Så må jeg komme igennem februar, og så skal veje mig igen her. Og YouTube-penge kommer, de bliver så også gemt, de fleste af dem. Jeg kan ikke gemme alle sammen, fordi jeg har ikke nogen penge selv. Jeg har ikke flere tusind kroner nu på mig, mit punkt til mad, sådan som 5.000, så jeg kan ikke bare gemme min YouTube-penge alle sammen, fordi jeg skal bruge nogle penge selv til lommepenge og mad og sådan. Nu har jeg godt nok mad. Jeg har mad til 1. februar. Så jeg har ikke brugt, jeg bruger selvfølgelig heller ikke penge på min kassekredit. Nu, jeg har
76 kroner mere til rådighed for min kassekredit. Det kan jeg have igen til februar. Her til februar har jeg falder afdrag til min kassekredit 76 kroner. Så har jeg cirka 100 kroner mere i forhold til sidste sommer. Men jeg fik jo tømt min kassekredit, så der er også en lille smule penge på min kassekredit. Så betaler afdrag til min kassekredit, så lad være med at bruge pengene der. Så har jeg også et beløb der, måske 70 kroner. Jeg har 70 kroner ekstra fra min kassekredit til marts. Så det bliver jo mange penge, hvis jeg gør det 10 måneder. Så prøv at gøre det resten af året også. Så jeg har nogle penge på min kassekredit. Og så jeg kan bruge penge på min kassekredit. Kan jeg så også bruge til at købe en computer, men jeg hellere lade være med det. Men på den anden side, jeg har ikke lyst til at komme af med alle mine kontanter nu, så hvis jeg havde 7.000 på min kassekredit, så er det, så kan jeg jo sådan set bevilge mig et lån selv, jo. På den anden side, så har jeg ikke lyst, hvis jeg har brugt et halvt år på at få 300 kroner mere om måneden. De der ekstra penge, jeg har fra måneden, dem mister jeg jo, så jeg synes heller, skal være. Jeg kommer jo aldrig ud af min gæld, jo. Hvis jeg bliver ved med at tømme den der noget op og fik 310 kroner mere om måneden fik jeg på mit kassekredit. Så det er jo så mange penge, hvis jeg kan have 500 kroner mere om måneden. Jo. Efter slutningen af året her, så kan jeg have 500 kroner mere om måneden. Fordi mit afdrag falder, det er jo så noget, jeg har hver måned. Jo. Så det synes jeg, jeg er nødt til at godt at gøre nu, fordi der er den der inflation nu. Så jeg kan få et lille ekstra beløb hver måned, hele tiden, næste 2 år, jo. Så man er altså ved at fortsætte med de ting, jeg laver i dag. Jeg vil læse om Mercedes og køre noget Euro Truck Simulator senere. Jeg tager selvfølgelig ikke i byen, og jeg tager selvfølgelig ikke ind til København nu. Og bruger en masse penge nu, fordi jeg skal have den der opsparing, skal jeg så også have på tirsdag, når jeg får talt mine regninger. Så hvis jeg endelig skal tage byen, så skal jeg altså gøre det, når regningerne er betalt. Det er de ikke endnu.